Jesper, hvad skal der ske nu? Jamen, der skal ske det, at vi skal have lukket luften ud af den her fine portal, og så skal vi have den pakket sammen. Ja. Og det vil vi prøve at vise jer, hvad man gør nu på den her video. Det gør vi. Vi skruer ventilen af her. Begge to. Og det samme i den anden side. Skruer vi ventilen af her i den anden side også. Således. Ja, nu har vi så fået lagt portalen ned. Begge ventiler er åbne i begge sider. Og nu vil vi have det sidste luft ud af portalen, således at vi kan få den pakket sammen. Og det kan vi gøre med den her pumpe, som naturligvis både kan blæse luft ind, når vi skal pumpe den op, men også som her kan suge luft ud, når vi skal tage den ned. Og det gør man på den her måde. Ja, nu har vi så fået lukket al luften ud, og nu skal vi simpelthen have pakket hele søjlen sammen i den integrerede taske, som er ret praktisk. Ja, det gør vi så nu her. Nu har vi tømt den for luft, og de to ender har nu mødt hinanden her. Og nu kan vi gøre klar til at lyne den og pakke den sammen endelig og få den kørt til opbevaring. Ja, så er portalen pakket sammen og pakket ned, og så er vi sådan set klar til at gå videre til næste event.